Hej folkens, nu er jeg kørt lidt længere nordpå, eller det vil sige, jeg har boet i noget, der hedder Reed Sport. Jeg ved ikke, om jeg har skrevet det, men det har jeg sikkert. Nu har jeg så kørt lidt nord for den, og kørt op ad sådan en lille vej, og er kommet op i det vildeste skovområde. Altså, prøv lige se. Jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal lave billeder af det. Det er simpelthen så sejt, man. Prøv at se her. Det hænger bare mos på træerne, og det ser helt vildt sejt ud. Og så er det sådan her, hvor åbenbart gamle træstubbe, som jeg ved ikke, har været brændt engang, kunne jeg forestille mig. For rigtig mange år siden. Og så er der groet nye træer op, som rimelig høje, men altså det gør jo slet ikke, retfærdiggør det jo slet ikke det her. Og gå rundt her med sin lille mobil og filme det her, det skal jo simpelthen opleves. I virkeligheden så ligger der så lige en tønde ned og fanden der. Men prøv lige at se det der. Det er jo helt sindssygt, man. Det er simpelthen så flot. Og så er der så mos over det hele, og der er simpelthen så grønt. Og, men det virker som om træerne er lidt døde. Men det er de jo ikke. Der er blade på, kan jeg se. Og sådan er den så. Det er en tåget vej. Det er rimelig diset. Og herovre på den anden side er der også bare de vildeste træer. Det er helt overdrevet, mand. Fuldstændig forelsket. Åh, der kom der lige en masse. Åh, det kan jeg så ikke se. Så det kan den ikke blinde ned til. Åh, var den lang tid om det. En masse tåge derovre. Regner. Jamen, det er helt vanvittigt at komme ind til et sted her. Prøv at se de her. Se, hvor gammelt det her træ det har været. Dengang det brændte. Eller hvad? Jeg tror, det er brændt, for det er sådan helt sort her. Så jeg tror, de er brændt. Men jeg har et kamera stået derovre. Så jeg prøver at lave lidt billeder af det. Men det er ikke helt svært. Det er svært at komme frem her. Det er noget med noget tæt på noget. Jeg ved det ikke. Har i hvert fald fuldstændig overdrevet flot. Så ja, det vil jeg bare lige vise jer. Vi snakkes ved. Hej.